Okay, jeg skal fortælle om kvadratsætninger, og så har jeg så valgt den her kvadratsætning og skal nu forklare, hvordan man så anvender den her kvadratsætning. Og på grund af, at vi ved, at det er en kvadratsætning, så ved vi allerede, at a plus b i anden, det giver er lige med a i anden plus b i anden plus 2ab. Og det ved vi på grund af, at det siger sætningen, men nu vil jeg så bevise, hvorfor det er sådan. Fordi det her virker lidt logisk. Så hvis vi lige sætter det op over for hinanden. Så vi siger a plus b gange a plus b. Så siger vi a gange a, det giver 2a. Og a gange b, det giver ab. Og b gange a, det giver også ab. Og b gange b, det giver så b i anden. Og så hvis man skal forkorte det, så kan det så blive til a i anden plus b i anden plus 2ab. Og det er så, nu har jeg så ligesom bevist, hvordan den her kvadratsætning af mit bevis her giver det samme som kvadratsætningen. Og nu vil jeg så lave et nyt bevis. Så vi siger a plus 2 i anden. Og på grund af, at vi kan den her kvadratsætning, ved vi allerede, at det bliver a i anden plus 4 plus 4a. Og det ved vi allerede, det bliver. Og nu vil jeg bevise igen med det her nye bevis. Så hvis vi siger a plus 2 ganger det med a plus 2, så siger vi a gange a, det giver a i anden. A gange 2, det giver 2a. 2 gange a, det giver 2a. Og 2 gange 2, det giver 4. Så det vil så sige, at hvis vi lige skal forkorte den, så giver det a i anden plus 4 plus 4a. Og nu har jeg så bevist, hvordan kvadratsætningen kan fungere.